Velkommen. Det her, det er min handicappede unboxing af en Cabernet Salman Z Plus 11. Z Plus. Z 11 Plus, du så mig. Jeg har knækket kravben heroppe, så... Nå, lad os prøve. Gå i gang med at unboxe. Ret svært, når man er handicappet. Der er nogen, der ikke har en saks, der kan. Det skal igen ned her mærke lige noget. Yes, super nu. Så, da. Okay. Det er lidt blevet sjovt. Nu skal jeg ud af gassen. Ja. Det bliver rigtig sjovt, det her. Hvad fanden skal jeg gøre det? Sådan lige til, når man ikke har nogen venstre hånd, der fungerer. Sådan der. Det er ikke sgu. Super. Jamen, let's go. Vi skal lige... Vi skal have... Bum, bum, bum. Ja, den her. Da-da-da-da. Ej, okay. Ja. Hvad er det for noget? Så er det hende der af. Han sidder noget ved højre. Der var også deres. Yes, sir. Jeg tror sgu det er det. Yes. I did it. Yes, hvad kan det her? Og det her. Kom så. Sådan der. Må det være sådan noget her? Jo. Den ser jo lækker ud. Jeg skal lige se, fordi min kamera det har nogle gange med at slukke, når jeg optager. Fordi det skal vi have. Så hvis der lige pludselig spontant kommer sådan et klip midt i filmen, så er det fordi min kamera er slukket. Og så tænder jeg lige. Yes. Vi tror sgu det her. Så kan vi lige skrue ned her. Nej, det hele sidder sådan lidt halvløst. Som en handicappet dreng, som mig også kan gøre noget. Det er bare... Det kom så! Det kan jeg simpelthen ikke. Så skulle jeg have brugt to arme. Hvordan gør jeg? Jeg kan ikke engang holde imod. Hallo. Okay, mand. Hvem fanden er sat der først? Hvad så er den der? Yes, sir. Jamen, så tror jeg bare, vi begynder lige så stille.
Så laver jeg lige et lille klip her, fordi jeg tager lige kameraet af med stativ. To. Så er vi tilbage. Ja. Men vi begynder bare fra en anden af 120 mm blå LED-fan oppe i toppen, som skulle give et virkelig fedt lys op i de her små ud af, ja, smuk. De her ikke helt sort, men gennemsigtigt med sådan noget tåge i. Så har vi en 180 mm bag. Den skifter ud med en blå LED. 7 af de der PCI Express port, tror jeg det er. Noget et eller andet. Til vandkøling. De her huller her. Der. Min CPU, der kan vand på hovedet. Nede i de her riller her, som trækker luft ind der. En fan. Kablerne til alt det her front op, noget herop. Den her skal vi lige. Den er til harddisk. Der er lige mere her, jeg skal vide. Super. Det var sådan affugter, eller hvad fanden hedder fugter og fugtighedsstemmer. En 80 mm fan derovre i den anden side. Den er også her på. Der. Og den er suger luft. Nu skal vi se. Der sidder en 120 mm heroppe foran, der skyder luft ind på min harddiske. Hvor 100, det her 80 mm fan her, det så trækker det ud. Det kunne folk også sådan med kamera. Hvad er der mere? Noget forvirring. Et eller andet. Masser af kabler. Fronten. 120 mm fan, som jeg sagde før, med blå LED. En til at slukke, eller bare et tændknap. 3 USB, eller 2, eller hvad er det? 2 USB 3.0 HDD knap, eller ja. Ikke knap, reset knap, HDD lys. 2 USB 2.0 og headset og mikrofon. Bagsiden. Kedelig. Eller fed nok, men der er ikke rigtig så meget ud over det der nede i bunden der med den her fan der. Bagpå, der er ikke rigtig så meget at fortælle dig, det har jeg vist sagt. Så her på toppen. Og det kan altså ikke rykkes dem her. Det kan de ikke. Så. Men hvad er der egentlig at sige om den? Den er fed. På den her der kan jeg opkøre min kabel om bagved. Her. Den der, det der her, til den der, det der gitter der, hedder det. Det er til en SSD eller en bærbar harddisk, altså den størrelse der. Og det er det til normale harddiske, og til diskdrev. Så og det her det. Der er sådan en omformer til noget floppy eller et eller andet CD-drev, eller hvad det er. Floppy-drev. Hvad fanden hedder det? Ja, floppy hedder det. Ja, så. Men så tror jeg, jeg vil vende tilbage, når jeg har fået samlet min. Nej, det ved jeg ikke. Det her, det skal vi også lige med. Det er meget svært, det her. Sådan. En jeg tror det er en USB, eller hvad, ikke USB, hvad hedder det, CPU strøm, et eller andet converter nu. Den her, som jeg ikke ved hvad jeg ser. Det er fordi på alle de andre videoer jeg har set omkring det her kabinet, der er USB 3.0 portene. Altså dem her op. Derop. Der er kablet, det section derude, det er at, to USB'er, du sætter om bag, hvor du så bruger den der til at køre din kabel om i. Hvad har vi ellers? Hvad hedder det? Skruer til harddisk. Det er sådan et kliksystem. Meget smart. En ekstra PCI Express, et eller andet ting hedder den. Jeg kan ikke huske den her. Skruer og strips. Jeg kan lige vise dem bagpå lige om 2 sekunder. Håndskruer, hvad hedder det? Ja, de der, ja, fingerskruer. Og en brugsforvirring.
genbrugsvind, som jeg højst sandsynligt skal bruge til, når jeg skal sætte kablerne til mit bundkort. Lige to sekunder, så skruer jeg lige skruen af her til bagsiden. Det var så knap så nemme. Jeg tager lige en skruetrækker. Okay, det gjorde jeg så simpelthen ikke. Jeg tog ikke en skruetrækker. Okay. Det er simpelthen... Eller den der nede, den er i hvert fald umulig at skrue. Oh, satan. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået den skruet af. Så er jeg tilbage og har fået taget skruen af. Åh, nu er lort. Undskyld fordi lige kameraet er lige væltet. Jeg skal bare lige stille den her side her. Sådan der. Om bagpå, der er et kæmpe stort CPU, et eller andet noget i kabinettet. Der er plads til at køre kabel om bagved. Der er vel nok en 1,5 cm, 2 cm eller et eller andet. Centimeter til 2 cm til at køre kabel om bagved. Og så er der alle de her små kabelholdere, hvor jeg kan se det der strips der i. Og det har jeg hørt, det skulle være meget effektivt, fordi så kan man få alle kablerne til at ligge flat på på bagsiden, i stedet for det hele et stort rod, så kan det godt være svært at få sin sin bagside på. Her er CPU'en, eller hvad er den af? Ikke CPU'en, harddisk til harddisken. Se bagfra til strømforsyningen og alt det der. Så yes. Jeg tror, jeg vil vende tilbage, når jeg har fået sat min del i. Så vi ses indtil videre. Så. Jeg har godt nok ikke fået installeret mit bundkort, alt det der, noget der, jeg skal have. Men nu har jeg skiftet den her fan her ud med en blå LED. Eller, ja, det var så den der sad der før. Den har jeg fået skiftet ud med en blå LED. Og den der, den sad der. Og den der, den har jeg fået sat ind. Og den der nede i bunden her, har jeg fået sat ind. Og så har jeg fået kørt de kabler der om bagved, og nu er jeg så klar til at få sat mit bundkort i. Så jeg tror jeg lige, jeg vender tilbage, når jeg har fået sat bundkortet i. Så har jeg fået sat mit bundkort i, og min lyd op i fronten. Det er lidt svært at se, men det må jeg sgu undskylde. USB'en op i front, og min alt det der LED. Power switch og reset og alle mulige knapper der. Jeg har fået sat på nu, så... Men så vil jeg vende tilbage senere, når jeg får sat noget mere i. Så. Det var mit grafikkort nu, der er blevet sat i. Så nu der tror jeg, vil... Jeg tror, jeg vil prøve at tage min harddisk og sætte i nu. Og... som et diskdrev og med et netkort, og så vil der komme strømforsyningen i. Så det er det, vi gør. Så er harddisken sat i, så skal jeg bare lige have sat SATA-kablerne i. Og så så tror jeg, så tager jeg min diskdrev og så strømforsyningen. Men først så tager jeg lige mit netkort og sætter i. Så det er det, vi gør nu. Så er netkortet sat i, så sætter jeg diskdrevet i og strømforsyningen. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. Så kom diskdrevet i. Jeg har bare lige sat det løst fast, så jeg skal lige have fundet ud af, hvor langt ude og hvor langt inden det skal sidde. Men nu der skal jeg så bruge mit kamera, fordi jeg tager nogle billeder dengang mit... dengang de andre sagde til kabel, der de sad i, så jeg skal lige se, hvordan det skal sidde. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. Det var sat til kablerne, der sad i. Så sætter jeg strømforsyningen i nu. Så er strømforsyningen. Den er sat i. Jeg kan lige køre her og kigge. Det ligner lort, men jeg håber, at jeg har fået sat det rigtigt sammen.
Så der er det med faner. Det er til, hvad er den til, den til grafikkort, tror jeg der. Eller ikke. Er den til testdrev. Der sidder en Molex lige derinde. Den der, den er til mit grafikkort. Og hvad har vi mere? Ikke rigtig smart, den er til CPU'en. Bum bum bum. Og så er den her tyk ledning her. Den er til bundkort. Der er CPU, diskdrev, bundkort, grafikkort, og så min USB og alt det der andet. Satan. Der var jeg også. Så nu vil jeg prøve at fyre op for den. Så jeg er tilbage lige om lidt. Så nu har jeg fået sat den ene side på. Jeg ved ikke, om I kan se den. Men jeg mangler lige den anden. Den er ret svær at sætte på med en hånd, så der skal jeg lige have noget hjælp. Men nu er jeg ude at spise, og så vender jeg tilbage. Så er det tid til, at vi afprøver. Jeg har fået samlet det hele nu. Få sat strømstik til. Så det bliver spændende. Super. Fungerer. Det er lidt irriterende, der så er 4 LED'er i den der, der er kun 3 i den der. Og præcis fronten, der er filter i alle de der huller. Så men jeg tror, jeg vil sige tak, fordi I så med. Og så håber jeg, at det her det bliver et super godt kabinet. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Hej hej.